Man kan finde rigtig meget på Facebook, hvis man for eksempel leder efter cases eller vidner. Og det kræver blot, at man lige går sådan lidt bagom systemet. Og jeg skal vise jer, hvordan man gør her. Prøv at se her, det her lille fine redskab, som hedder People Find Tor. Det er lavet af Øjvind Søgaard Andersen, producer på TV2 Østjylland. Og Øjvind, han har gjort sig den lejlighed lige at kode alle de parametre op i urlen, som man kan angive på Facebook for at tilgå forskellige former for åbne data. Jeg sætter en streg under det åbne data, man kan finde med det her redskab. Prøv at se, hvordan det virker. Det er nemmere at vise end at forklare det. Man skal starte med at vælge et filter. Lad os så sige, vi leder efter folk, som nu bor i hovedstadsregionen og som tidligere har boet i Aleppo. Så vælger jeg filter lives, og så siger vi Capital Region Denmark. Det kan være lidt kringende nogle gange lige at vide, hvad steder hedder på Facebook, og det skal være på engelsk. Og så siger jeg, skal det være ever? Nej, det skal være present. Og så sætter vi et filter mere på. Igen her, der vælger vi lives. Det er altså folk, der har angivet at over for Facebook tidligere, at de har boet i Aleppo. Så den ændrer jeg lige her til past. Så nu har vi to parametre i spil. Folk, der nu bor i hovedstadsregionen, det har de fortalt Facebook, og sammenkoblet med folk, der også bor der, men som også har fortalt Facebook, at de tidligere har boet i Aleppo. Klikker på search, og så åbner den Facebook, hvor man jo altså så skal være logget ind, og så får man her en liste over folk, der bor i hovedstadsregionen, som har angivet, at de tidligere har boet i Aleppo. Det er et super stærkt redskab, Øjvind har samlet her. Jeg kan slette mine søgninger her igen, og bare lige for at vise, hvordan det virker, så kan vi også for eksempel tage likes. Hvad skal vi tage? Coldplay. Folk, der angiver, de har liket Coldplay, og sætte et par meter mere på, som angiver, at de bor i Perth i Skotland. Der er en pointe med, at jeg lige tager den her obskur by. Og så siger vi search Facebook, og den kan ikke finde nogen. Og det kan den ikke af den årsag. Prøv at lægge mærke til, at jeg har angivet Skotland med K. Så skal altså være med C. Så husk det der med, at stednavne, det er nødt til at blive angivet med eller på engelsk. Og så lader vi den bare stå her på ever, og så ser vi, om der skulle være en enkelt Coldplay-fan eller to i Perth. Som så, det var der. To styks fra Perth i Skotland. Andre rare parametre, man kan arbejde med her, det er for eksempel sådan noget som employer, hvor man kan sige folk, der arbejder i Jensens Bøfhus. Husk shitstormen der. Det kunne godt være, at det på det tidspunkt var kan man sige, praktisk at finde folk, der tidligere har arbejdet på Jensens Bøfhus, og måske her med et filter mere på, som i øjeblikket bor i, lad os bare tage min egen by her, i øjeblikket bor i Aarhus, så er altså aarhusianere, som har angivet over for Facebook, at de tidligere har arbejdet på Jensens Bøfhus. Search Facebook, og vupti, så får man sådan en lang liste her. Super stærkt redskab. Prøv at lege med det. Det er meget bekendt den nemmeste genvej til at finde, kan man sige, vidner, cases, kilder på Facebook. Så tak til Øjvind. Super godt arbejde. Hej.